I århundreder har vi i Danmark drukket vandet fra kildevæld, der strømmer ud fra jordens undergrund. Jorden, vi lever på, er det eneste, der holder vandet rent og samtidig beskytter vores vigtigste ressource, det ædle grundvand. Hey, Fumle. Hvad laver du? Bruger du sprøjtemidler i din have, Fumle? Jamen, ved du ikke, at det indeholder pesticider, der forurener vores grundvand? Jamen, okay, så hør efter. Hver dansker bruger ca. 110 liter vand om dagen. Det vand kommer fra regn, der er mere end 100 år gammelt. Vandet er sivet ned igennem jordens lag og ligger nu i magasiner under jorden. Men også giftige pesticider kan havne i vores grundvand. I byzoner er store områder belagt med fortov og fliser. Og hernede brydes pesticiderne ikke så effektivt, sammenlignet med marker og grønne arealer, hvor jordens biologiske aktivitet er større. Derfor laver din kommune nu indsatsplaner for, hvordan vi kan beskytte grundvandet. Det gør de for eksempel ved at udpege områder, hvor der skal være skov eller natur, så vandet beskyttes mod nedsivende stoffer. Fumle, prøv lige at se, hvordan dine naboer holder deres have. Måske skulle du også prøve med et hakkejern. Se, det er faktisk ret nemt at holde have uden at bruge pesticider. Og så får du oven i købet lidt motion. Og Fumle, faktisk er sprøjtemidler skyld i, at der findes pesticider i hver fjerde vandboring. I den seneste tid er ca. 100 boringer om året lukket. Og hver tredje lukning skyldes pesticider og miljøfremmede stoffer. Der kan være flere årsager til, at boringer må lukke. Ukrudtsmidlet Præfix, også kendt som BAM, er årsag til mange lukkede boringer. Stoffet blev især anvendt på grusbelagte offentlige og private arealer, men er forbudt at bruge i dag. Fyld og lossepladser, hvor blandt andet pesticidrester og miljøfremmede stoffer tidligere blev nedgravet, forurener grundvandet mange steder i dag. Vaskepladser, hvor marksprøjten bliver påfyldt, kan også være kilde til forurening. Men landmændene er i dag uddannet med sprøjtecertifikat og ved godt, hvordan man undgår forurening. Uheld kan ikke helt undgås. Og for eksempel kan en marksprøjte eller en tankbil vælte, og det kan ødelægge et vandværks grundvandsmagasin. Åh nej! Jeg tror, din nabo, landmanden, har haft et uheld! Hallo, det er 112. Jeg har et uheld. Fumle! Det kan være, du kan hjælpe! Afsted, Fumle! Afsted! Det var noget værre rod, var Fumle. Godt, vi fik ryddet op, så pesticiderne ikke siver ned til grundvandet. Og godt, at vi har et beredskab 112, der hjælper, hvis en sprøjte eller tankbil vælter. Men det sker heldigvis ikke så tit. Så hvis vi alle gør en indsats, kan vi sammen beskytte vores grundvand og være med til at sikre en fremtid med rent drikkevand til vores børn og børnebørn. Hvis du vil vide mere om de indsatsplaner, som kommunerne udarbejder i samarbejde med vandværkerne og regionerne, kan du gå ind på din kommunes hjemmeside og søge under Grundvand og indsatsplaner.